velkommen tilbage. I dag skal vi også gøre os klar, men på en lidt anderledes manier, fordi Andreas han har valgt tre farver, som jeg skal bruge i dag. Og den ene er en sølvfarve fra den her palette. Det er egentlig en Essence øjenskygge. Kan man se den bedre nu? Den er deroppe. Og så har han valgt den karrygule farve fra H&M i farven Turmeric, altså gurkemeje. Og den sidste han har valgt er en Makeup Forever øjenskygge. Det er den her nede. Jeg kan ikke lige helt huske, hvad den hedder. Men jeg skriver den nede i beskrivelsesboksen, som han også har valgt. Og det skal jeg så kreere et look med. Jeg må selvfølgelig gerne bruge andre farver end dem her. Men jeg sagde bare, at han skulle vælge tre farver, som jeg skulle bruge. Han kunne jo have valgt alt muligt mærkeligt. Han kunne have valgt pink og grøn og blå og gul og fået mig til at ligne i fucking trafikuheld. Men han har valgt nogle rimelig fede farver. Så jeg starter per sædvanligvis lige med at prime mit øjenlåg med min MAC Paint Pot. Jeg er ret overrasket over, at manden har så god smag i farver. Det var jeg virkelig ikke lige helt forberedt på. Jeg ved godt, at han godt kan lide orange og sådan noget. Jeg fixerer lige hurtigt med, hvad i alverden der er tilbage på min pudderbørste her lige henover. Jeg starter med lige at komme den her turmeric farve. Den her. Den kommer jeg lige på en pensel. Og kommer den i globen her. Og jeg er ret ligeglad med, om jeg rammer mit øjenlåg. Det er for mig fuldstændig ligegyldigt lige nu. Så jeg nuller det bare lige rundt i globen her med en fluffy pensel. Og jeg synes også, det er en rimelig fed farve det her. Ikke at det er den bedste kval af øjenskygger. Deres matte er sådan rimelig spøjse. Så tror jeg, at jeg tager en lidt mindre pensel og bruger en farve, som er lidt mørkere. Jeg tror faktisk bare, at jeg tager en mat sort. Det her det er en fra Sourcebox, som jeg bare lige hurtigt kommer på herude. Og så går jeg lige ind med den her pensel her og lige toner henover en gang. Og så er det, at jeg vil gå ind med den der lidt mere orange farve. Vi skal ikke lige lidt tættere på egentlig. Så tager jeg den her farve fra Makeup Forever, den lidt mere orange farve, som han valgte. Kæft, den drysser, mand. Jeg bare mærke, det falder ned på min kind. Det her, det holder ikke meter. Vi tager en lidt fladere pensel i stedet for. Sprayer den lige hurtigt med noget Fix Plus. Og så forsøger vi lige en gang til her. Det er så pretty. Og så toner jeg bare lidt hen over det sorte her. Fordi planen var ikke, at det sorte skulle fylde helt så meget. Bum, så tager vi lidt af den sorte farve en gang til. Så var der lige den sidste farve, som var sådan en sølvfarve. Bum, og det er også, det er ikke den mest pigmenterede farve i verden, så jeg tager lige en lille pensel her også. Kommer øjenskyggen på, og så sprayer jeg den også lige hurtigt med lidt Fix Plus, og så rammer jeg bare lige inden omkring den eneste øjenkrå her. Og toner sådan lidt op i den orange farve, eller hvad man skal kalde den, som jeg lagde på hele øjenlåget. Og så toner jeg bare lige lidt løs sådan herovre. Sådan der. Og så kunne det faktisk være rimelig nice. Bare lige en gang mere med gurkemejefarven her. På en lidt mindre fluffy pensel. Bare lige lidt på. Og så lige op i globen en gang. Det jeg så gør nu, det er at jeg bare lige hurtigt lige tager kant. Der. Jeg tror faktisk, det kunne være mega fed, hvis jeg tog noget af lager. Den her, den hedder Cinnamon. Jeg er rimelig sikker på, at den er fra Sourcebox. Og så har jeg sådan en børste her fra V7. Og så tænkte jeg, at det måske kunne være rimelig fed at bruge den som sådan en overgang fra sort til gurkemeje. Gjorde det ikke lige en hel del? Det tror jeg faktisk lige, vi gentager her. Hvad end der lige er til overs på børsten, det kommer jeg lige så stille sådan heroppe af. Og så tager jeg lige den børste, jeg brugte til at tone med før, og lige rammer kanten her. Og så lige får prins Knud lidt mere sort, fordi det er så hurtigt forsvinder. Jeg duber bare lige ned i den sorte en gang ad gangen, sådan, og så lige duber det på. Nu forsøger jeg mig lige hurtigt at lægge noget eyeliner, og så kommer jeg tilbage igen, når jeg har gjort det og gør mit ansigt færdigt. Så lige 2 sekunder, så er jeg tilbage igen. Det er ikke med, at tage livet fuldstændig af mig. Jeg ville have vipper på også, samtidig med, at min liner blev alt for tyk, fordi at jeg kunne ikke få mine vipper til at sidde. Jeg tror, min vippelim er ved at blive for gammel, fordi jeg synes ikke, den virker helt så godt. Og så blev det bare noget væk, klister klumperod, men det er sådan lige, hvad det blev til. Følgsmål, de er ved at falde af.
Det tror jeg ikke, de er. Så de skal bare lige sidde videoen ud, så vil jeg faktisk bare gå videre lige til at få gjort det her færdigt. Jeg har i sinde lige hurtigt at highlighte mit brynben med en mat hvid farve. Bare fordi, det synes jeg bare lige sådan, gør det lidt nemmere at tone sammen med det, jeg har nede på mit øjenlåg. Jeg tænker, jeg ordner min foundation nu, og så tager jeg bryn. Og så gør jeg den nederste vippekant færdig, fordi så kan jeg ligesom fornemme, hvor meget der skal sådan på for at udligne balancen, fordi at min topvippe blev rimelig tung. Jeg skipper primer i dag, tror jeg. Og så tager jeg min Wet n Wild Foundation, som jeg tænker, at jeg måske kan få til at fungere, hvis jeg gør et lille trick, som jeg sådan har tænkt, at det kunne egentlig være meget smart. Så jeg kommer det lige ud på første gang, og så har jeg min svamp her fra Tiger, og så har jeg den her Plaisir Stay Fresh Facial Mist, som har noget hyaluronsyre eller en sjov fugtgivende fis i, som jeg lige sprayer på min. Lige masserer det ind her, og bob. Og så kommer vi det på, og så sætter vi på, at den er lidt mindre tør. Ja, den er kraftedende grim, den her foundation. Åh, det virkede med den anden, jeg brugte sidst. Vi prøver lige en anden foundation, fordi det her, det går ikke. Det er grimt. Vi tager bare lige prøven her på den her Gosh Plus foundation, fordi jeg synes egentlig, den fungerer meget godt, selvom jeg er ved at have brugt den fuldstændig op. Og vi kommer bare på og på og på. Og vi prøver lige igen. Den er bare meget bedre, den her, jeg ved ikke. Meget bedre. Jeg kommer lidt highlight halløj på. Jeg tager min Gosh, den her CCC halløj til stik. Dab, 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 dab away. Så toner jeg lige efter med svampen og har min fixeringspuder klar i den anden hånd. Til at gå ind med det samme, sådan så det ikke begynder at sætte sig i sjove små pølser. Og så fixerer jeg selvfølgelig også resten af mit ansigt, og jeg bruger bare den samme puder her. Så tænker jeg, at vi lige kommer lidt solpuder og lidt gøjt over. Hvad tager vi? Jeg tror, i dagens anledning, jeg ved ikke, hvad det er for en anledning, der bruger jeg min Too Faced Sun Bunny. Det er sjovt, den har forskubbet sig lidt fra panden, så den er ikke symmetrisk mere. Og det pisser mig faktisk lidt af, kan jeg godt mærke. Fordi det vil jeg gerne, at den skal være. Til blush. Ved du hvad, det gør jeg faktisk. Jeg bruger den her øjenskygge, jeg har skulle bruge i videoen til blush, og jeg bruger bare den her lidt lettere børste, fordi at den er sgu rimelig intens, hvis man ikke passer på. Og så har den jo super mega meget shine. Og jeg trækker min blush ret langt ind i forhold til, hvad jeg plejer, fordi jeg synes, det ser lidt mere naturligt ud, når det ikke bare stopper så bræt. Så det bliver bare nullet godt rundt. Sådan der. Og så toner vi lige igen. Som altid. Jeg highlighter, jeg faktisk rigtig gerne bruge den for den her Wet n Wild palette, som hedder Brow Bone, fordi jeg synes, det var en skide flot highlight farve. Så den kommer vi lige på. Og til bryn. Jeg kan godt mærke, at jeg gider fandme ikke engang rigtig til at gå i gang med min bryn, fordi jeg synes, det er lidt op ad bakke i dag. Så jeg rærer dem bare lige hurtigt igennem. Hvad tager jeg? Meget, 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 meget let. Skal vi se, om jeg kan styre mig. Fra min elf bryn palette her af puderen. Og bare lige, fordi jeg har sådan en skaldet plet herover. Og kommer det bare en lille bitte smule ude langs halen af mit øjenbryn. Bare for at bevare noget definition, men ikke, altså jeg gider bare ikke. Jeg gider ikke til at skulle sidde og bøvle med at gøre dem helt symmetriske, fordi det tager mig kraftedme en hel krig. Og I kan se det her, det gør rigeligt med forskel. Og så ræger jeg lige noget bryn. Sådan noget bryn mascara gel i bagefter her. Og så tager jeg bare min YSL bryn mascara i en mørke brune farve. Det var det for bryn. Nu gider jeg heller ikke det mere. Jesus altså. Jeg tænker faktisk til den nederste vippekant måske at gøre den lidt mere dominerende sølv. Det kunne være rimelig fed, tror jeg. Start med mig foran. Og bruge sådan en lidt mere spids, fluffy pensel. Og lige hurtigt. Og så tænker jeg faktisk, inden jeg går i gang med sølv, at jeg tager den her rødbrun farve, som jeg har brugt sådan imellem den sorte og globen, og lige rammer med sådan aller yderst. Vi tager en skrå pensel og sølvfarven, og lige dut. Sådan der. Og så sprayer jeg den lige hurtigt med noget Fix Plus. Og kommer her under.
undskyld, jeg kommer ud af frame, mit spejl står sådan hernede. Men jeg tror faktisk, at det sidste, jeg lige mangler at gøre, det sidste, jeg gør, det er, at jeg lige tager noget sort på en lille bitte, bitte, bitte pensel og lige rammer sådan helt oppe ved min vipkant. Jeg kommer lige noget mascara på de nederste vipper. Bum, det bliver bare den for Max Factor, fordi at den er så dejlig nem, længdgivende, uden at give for meget klump og volumen. Jeg lægger lige hurtigt lidt kontur, bare lige lidt under kindbenene. Og så lige til læber til allersidst. Brrr, det var faktisk ret fedt med en lilla, kunne det ikke det? Vi tager heroin på, det er det vi gør. Vi kan se, om jeg har en lip liner, der matcher sådan halvt. Tætteste jeg har, det er sådan en eller anden gammel Sankt Susie liner i sådan en fæsen blomme farve. Så jeg liner lige mine læber. Jeg lignede mine læber, som sagt, en rimelig kedelig lille farve, så jeg har lige Max farve Heroin, hedder den ikke som i heroin, men som i Helene, som jeg lige kommer ovenpå. Og tegner lige kanten op med en læbepensel, fordi de er ikke lige sådan helige. Okay, sådan der, det kom til at tage fucker lang tid, fordi at jeg bare er mega billedet, åbenbart. Og det er faktisk det færdige look, jeg har fået lavet nu. Det blev ikke helt som forventet, men jeg synes, det var en rimelig sjov idé, det her med, at Andreas han fik lov til at vælge tre farver, som jeg skulle inkorporere. Fordi ellers så havde jeg nok aldrig selv tænkt på at kombinere lige præcis de her farver. Nu vil jeg slå håret ud, så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I gad at kigge med. Jeg håber også, I synes, at det her det var sådan lidt sjovt, selvom jeg strugglede rimelig fucking hårdt med både læber og liner og vipper, as per usual. Husk at kigge ned i beskrivelsesboksen, der er navnene på de øjenskygger, jeg har brugt, samt alle andre produkter, som jeg har brugt i den her video. Sig til, hvis I gerne vil se flere af videoer som dem her, hvor at han skal vælge nogle farver, som jeg skal bruge, fordi jeg synes, det er lidt sjovt. Netop fordi det udfordrer mig sådan lidt kreativt i forhold til, hvad jeg sådan kan finde på med de ting, han vælger. Så hvis I også godt kunne tænke jer at se mere af det, så smid lige nogle kommentarer dernede, sådan, så jeg ligesom ved det til en anden god gang, fordi jeg synes, det her det var rimelig sjovt. Og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I gad at kigge med. Det betyder som altid rigtig, rigtig meget for mig, at I gider at komme herind på min kanal og følge med i, hvad jeg render og laver. Husk at smide en tommel op, inden I forlader stedet, og abonnere, så vi ses i næste video, jeg smider op. Og så må I alle sammen passe rigtig godt på hinanden og på jer selv, indtil vi ses igen næste gang. Hej!